eller hørt den historie der. Nu skal vi have vores husorkester igen, nemlig Tøsedrengene med tøserne i forgrunden, Maria og Anne Dorte. Og det er Anne Dorte igen, der har skrevet en meget, meget sød tekst, synes jeg her. Og her får vi dem med deres dejlige, varme reggae-rytme ud under åben himmel. Okay, Tøsedrengene, kunne de lide det? Kunne de lide melodierne her? Smag og behag er jo forskellige. God smag, det er jo det, vi alle sammen har. Dårlig smag, det er det, alle de andre har. Okay, men tusind tak for denne gang, og på gensyn til endnu en slagerparade senere på året.